Wie klar. So, hier sind Octaves in den Gang. Ja, sogar Jimmy sind Kämmerer. Ich bin von dem, der ich von nun, wenn ich so liebe gerne will, komm po Director Tour. Fordi, altså, hvor mange vil på Director Tour? Hov. Det tror jeg, alle gerne vil. Og hvis I, hvis I ikke har prøvet at være på, så er det derfor, at I ikke siger det. Men, men jeg har muted jer, der er på, men I kan altid unmute jer selv, for at lige komme på. Men den her gang, så handlede det om Director Tour. Og Jimmy, du har prøvet at være på en director tour. Du vil, skal vi sige det sådan? Vil du anbefale det? Ja, på det kraftigste. Jeg var faktisk ikke klar over, hvor vildt det var, da jeg prøvede det, fordi først så tænker man jo også lidt, ah, det er bare en ferie, og det kan man jo altid komme på, så, men det er jo alt andet end en ferie. Det er jo sådan et stort lederskab og konferencer hver dag, og man sidder sammen med toppen af poppen og spiser morgenmad, og du får coachinger af dem, du vil. Jamen, du kan jo selv huske min første tur, Carla. Jeg tror, jeg havde 10 forskellige coachinger, og Carla sagde, Jimmy, det er nok nu. Jeg skulle bare suge for alle. Det er så stort. Så det kan slet ikke beskrives. Altså, det er en stor oplevelse. Ja. Og jeg synes, vi skal have mange flere med. Og især her ved årsevandet, da vi så alle dem, der skulle på, jeg tænkte, de har ikke alle sammen nogle store titler, men alligevel er de på. Ja. Så nu skal vi lige gennemgå, og hvordan vi skal lægge en plan for det. Og så vil vi hver eneste måned mødes med dem, der gerne vil på directortouren. Og den her directortour, som vi arbejder på, det er at komme til Mexico. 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 Hvad er det, de siger? Andele, andele! Andele, andele! Det er bare mig, der tænker på den der karikatur-tur, Speedy Gonzales, der siger. Ja, det er rigtigt. Ja. Men det handler om i dag, det er, for jer, der gerne vil, så synes jeg, at vi skal starte noget før hvert år. Og så vil vi have en gang om måned, hvor vi mødes. Og hvis vi er mange, der skal mødes, så deler vi os op i flere hold. Og det handler om, at vi får lagt en præcis plan, så vi starter nu, fordi det er så mange gange, vi har oplevet, at folk de kommer til sommeren, eller de kommer til lederskole, og så siger de, at jeg har lige 4 måneder, kunne jeg nå det? Og de har måske lige manglet lige lidt, eller et eller andet, der skulle lige have været til. Og hvis de kan bare komme på lidt før, så vil de have nået det. Især når de har de her forskellige kampagner og sådan noget. Så det, man skal lave i dag, det er, at nu, hvis du kigger ind i jeres back-office, så står det jo ikke noget med point endnu. Det kommer. Det plejer at komme lige i begyndelsen af januar. Det gjorde det i hvert fald sidste år. Mm. Så kan du se de point, du har. Men hvis vi skal lige kigge på, hvordan kan man lave en plan? Man kan bare nemt tage et enkelt stykke papir, hvor du skriver fra oktober til oktober. Fordi du kan både få point i oktober, du kan også få point i den sidste del af oktober. Selvom det er kun en halv måned og en halv måned. Det kan stadigvæk gå. Og så er der forskellige kolonner. Og den første kolon, det vil være kunder. Og du kan få maks 50 kunder. Og for jer, der var til, hvor vi har snakket om det til en af vores forretningspræsentationer i Esbjerg. Om på, hvis du kigger på nettet, så står der, at man kan maks få 40. Men det er en fejl, så de skal nok få det rettet, men det er en fejl, så man kan godt få 50 point. Så et eller andet sted, det er de nemmeste for, det er de der premier kunder, vi skal have. Så du kan også dele det ud og sige, at jeg skal have mindst 5 kunder hver måned. Så vil du også få det. Det kunne være lidt nemt. Men så er der også den næste kolonne, det er jo partner. Og der kan man også få 50 partner. Så det vil være 100 af pointene. Hvis man havde begge dele. Plus, så ville man være på den der Founders Tour. Det ville heller ikke være så dårligt. Men de to ting, det er de første to kolonner. Og så er det man siger team point. Det vil sige A-team, pro-team, top-team. Og så du kan få flere point for hver top-team 200 og top-team 300. Og her vil jeg lige sige, den første år, du får 200 kunder, hvis du har det 2 måneder inden oktober, så det vil sige, hvis du
det kan nok ikke gøre oktober, men du kan da få det august og september. Havde du 200 kunder de sidste to måneder, dit første år, du har det, så er du også med på direktorturen. Og det var så mange af dem, der havde det. Det var op på scenen til direktorturen. Det var helt vildt, hvor mange der var på der. Så det er jo en mulighed. Kommer på få mange kunder. Men hver måned, du har A-team, har du 1 point. Hver måned, du har pro-team, har du 3 point. Hver måned, du har top-team, har du 5 point. Og hver måned, du har top-team 200, har du 8 point. Og har du top-team 300, har du 11 point. Så det kan man faktisk se, at hvis du havde mange kunder, så var du sådan set på director-tours hver år. Så lad os da lige blive i gang med at hjælpe så mange i balance som muligt, for det er jo en god del af det her med at komme på turen. Men det er de der, og jeg kan nok lige tage et billede af det her og lægge det op for jer, hvis det er, at I vil lave det. Og så er det titelpoint. Executive, Platinum, Diamond og Director. 1 point for executive, 4 for platinum, 10 for diamond og 30 for director og op. Så, og det første år, man er director, så kommer man også med, så det kan man også bare arbejde på. Men det er rigtig mange, det ikke har noget director. Det er mange, der ikke har noget diamond. Og de har stadig ikke været med, fordi de har fået så mange kunder. Så det er mange måder at gøre det på. Mm. Så den der med titel er den ene, og så har jeg lavet en kolon mere. Fordi det er ekstra. Fordi de har mange kampagner. og de der kampagner kan betyde rigtig meget. Jeg ved, flere har taget og lavet kampagnerne. Rikke, det er en måde, som du har også fået en del point på. Jeg har unmuted dig. Nå. Ja, men det er rigtigt. Det, altså, når de der kampagner kommer, så er det bare med at lægge sig i selen med det samme. Hvis ikke man har de høje titler, fordi det gør det muligt at komme med. Så vi skal være parate, og helst have noget i pipelinen hele tiden, fordi så er det let at nå tingene, når de kommer. Så det er lidt svært, hvis man først går i gang, når der kommer en kampagne. Man skal helst være i gang, når kampagnen kommer. Det er det bedste. Jeg spurgte Jimmy om, dengang vi lige kom i gang der, om han vil anbefale en director tour. Hvad vil du sige med hensyn til det? Åha, jamen altså, det giver så meget på alle mulige måder at nå dertil og få den oplevelse. Så ja, det synes jeg alle fortjener at komme med på sådan en tur. Og det er selvfølgelig forskelligt, hvad vi tager med, men altså, jeg har været så heldig at få coachinger med Hilde begge gange, og det har været så vanvittig en oplevelse for mig. Altså, hun har virkelig givet mig nogle nøgler til, hvordan jeg bevarer troen på mig selv. Og nok i virkeligheden det vigtigste. Så det går lidt op for en, når man er der på turen, at man har klaret det. Altså, og første tur, jeg var på, hvor Lene også var med, altså vi skreg jo bare, da vi kom ind på det der hotelværelse der, fordi det var så vanvittigt. Og det var bare så vanvittigt, og vi kunne slet ikke vende os til at være i den luksus. Altså, så det var bare, ja, fantastisk oplevelse, og så få lov til at være sammen med dem, man holder af samtidig med, ikke? Og være sammen med dig. Og JP var faktisk også en rigtig stor ting for mig, fordi vi fik lov til at se, lidt udenom forretningen, så den lidt mere autentiske, afslappede, personlige når man sidder der og spiser sammen og får en drink og render rundt ved poolen, og altså det gør bare noget, altså det gør noget, alle skal bare med, altså få nu bare de point i hus, fordi alle kan gøre det, alle kan virkelig gøre det, og jeg synes det er jo en af de vigtigste ting. Faktisk, Lena, kan du huske den gang, I kom ind på værelset? Det kan jeg godt, fordi det er ikke ret lang tid siden, at jeg lige så videoen og havde så lyst til at poste den, fordi at jeg laver dokumentarfilm, og Rikke, hun går rundt og siger, nej, nej, se her, nej, Lena, se, nej. Så jeg kan sagtens huske det. Det var mega fedt, og det var simpelthen
det var også lidt skønt, Carla, at du stod og ventede på os og tog imod os, og vi kunne godt mærke, at du var lige så glad for, at vi var der, som vi selv synes, vi var glade for at være der. Så det var fedt. Det er noget, når du har team med, og det er også derfor, jeg vil gerne have endnu flere, der skal få den her oplevelse. Og det betyder noget, når du har nogen for teamet, ikke også, Jimmy? Du kan, det gør noget andet. Det er ligesom at have en stor teammøde dernede af. Ja, det er stort. Og jeg glæder mig også bestemt i år, fordi jeg skal have min kone med til Gran Canaria, ikke? Og mine to børn, så det bliver også en kæmpe oplevelse, at de lige prøver at komme med. Så det er helt fedt. Det er stort. Det er svært. Og det er derfor, vi skal have lagt de her planer. Ja. Så jeg har lavet de her rækker, og så totalt. Og grunden til, at jeg har gjort det på lige præcis den her måde, det er fordi, at det er sådan, det ser ud inde i back office. Det står jo lige præcis på den samme måde. Ja. Og jeg kunne ikke lige helt huske, hvilke kolonne var hvorhenne. Jeg tror faktisk, team, det var jo den første, men skidt pyt, de er de samme kolonne. Og så er det sådan en pie chart. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det er da bare en donut. Ja, en donut, ja. Oh. Donuts. Oh. Ja. Når I sidder inde på caféen, så kan man godt huske donuts. Men den der med at have, at du kan se, hvor langt man kommer hele vejen. Men det er nu, så det jeg vil sige er, jeg vil gerne have, at vi alle laver sådan et stykke papir. Fordi så kan du bruge bare en blyant og begynde at fylde ud og sige, okay, hvis jeg nu laver 5 hver måned, så havde jeg 50 her. Så hvor mange partner skal jeg lave? Jeg skal være A-team, pro-team, top-team eller et eller andet. Og begynde at lege med at fortælle den i. Fordi det giver dig den der idé om, hvor man skal være hen, og du skal have en total af 150 point. Og når man har den her, så vil vi gerne lige mødes en gang i måneden, og så diskutere, hvor er vi kommet til? Hvor langt er vi henne? Hvis man har lyst til at gøre det. Men jeg synes lige netop den her del af det, det skal man sidde og lege med, og så tage en af dine offline med og sige, her er en plan, jeg har tænkt på. Kan vi godt klare den her? Så kan vi lige se, okay, kan vi flytte den her, den der, eller hvordan skal vi gøre det? Og så starter vi lidt tidligere, for at få så mange med som muligt. Det vil vi gerne have. Vi vil gerne have mange med. Og alle de point, I har allerede optjent, det er kommet i gang allerede nu. Og jeg vil også sige, at... Carla, må jeg spørge om noget? Ja, helt sikkert. Har jeg forstået rigtigt? Jeg ved, det. Ja, tak. Det er fordi, jeg sidder med min telefon, så det er sådan lidt andet. Jeg har ikke nået at kunne koble på computeren, så det er lidt nemmere, at jeg skulle sidde og holde den. Carla, har jeg forstået det rigtigt, at har du lavet en skabelon, som du lægger ind på siden, som vi kan bruge og skrive i? Jeg kan ikke rigtig se det. Ja, ja, altså jeg tager et billede af den her, så sætter jeg lige den her optagelse på vores Facebook-side, og jeg sætter den her ind som kommentar. Så kan man se det. Men det er jo bare måneden på den ene side, og så rækker man kunder, en rækker man antal partner, og husk faktisk, at man kan have 50 partner, og hvis en kommer ind på en gratis pakke, som bliver smart bonus, så bliver det med som en directed trip point. Ja, det er jeg med for. Ja. Og perfekt, så den næste række, det er team point, og så har jeg lavet en kolon ekstra, fordi de der kampagner, og så har jeg lavet total, fordi så kan man altid tælle med hver måned. Og det er den der skabelon, som vi kan gå lidt ud fra. Jeg vil gerne have kolonner i det samme rækkefølge, som det var på nettet, men det er jo væk lige nu. Det kommer nok først i januar. Men så kan vi jo... Så jeg sætter lige netop den her, som man ikke kan se på i billedet her. Den sætter jeg på her i aften, når jeg lægger den op i en kommentarfelt. Tak. Og så vil jeg gerne have, så lægger vi jo en plan i den første uge af januar igen. Lige efter vores kickoff, hvor vi lige gennemgår det igen. Altså for hver måned gennemgår vi det. Og folk kan hoppe på når som helst i gruppen. Og hvis vi bliver mange, så deler vi os op i flere grupper. Og så tænker jeg, at lige, altså fordi så har man en plan, og jeg vil anbefale, at alle får det gjort i den her måned, fordi vi kan godt. Altså vi skal alligevel have de her 10 point, til at få 200% ECB i januar. Vi skal have det. Og de der 10 kundepoint,
som man får, eller partnerpoint, eller hvad nu, altså en partner gælder en point. Men det der kunde- og partnerpoint, det tæller jo alligevel med til directorturen, samtidig med at det tæller til dine 200%, så det win-win-win-win-win. Det er vildt. Og hvis du ikke har set den der video, som Ørjan har lige lavet på nettet, var det ikke i morges, eller var det i går? Dagene, de flyver lige. Men han sagde, han regner med, at januar måned bliver Zenzinos vildeste måned, med det fleste titler, der, nu, der sker. Så det vil sige... Det gør det! Det gør det! Fordi vi har vanvittige planer herover, og der kommer mange titler, jeg siger det bare. Det tror jeg også. Det bliver, og vi har ikke engang hørt kampagnen. Og som jeg sagde, I behøver ikke ringe til mig og spørge, Carla, om jeg kender ikke kampagnen. Jeg kan bare... Jeg kan bare se, at der står et eller andet sted med det. Det er den eneste, jeg kan sige. Men jeg er vildt glad for, at de starter måneden ud, hvor vi har en kick-off for alle lande, og de streamer den der fra executives opad fra fredag, og så streamer de en del af, hvad Ørjan og Hilde og Dog de siger om lørdagen her fra Danmark af. Så det starter, og jeg ved, det bliver den vildeste måned. Så den her måned, alt det, I kan lave mod jeres director trip i den her måned, det vil tælle. Det vil virkelig tælle. Og det sker simpelthen så meget. Så, og så begynder vi at mødes en gang i måneden. For alle, der har... Carla, har du fundet ud af, om det er 40 kunder eller 50 kunder? Ja, 50 kunder. Ja. Jeg ved godt, der står stadigvæk 40 inde på nettet, men vi tjekker det, og det har ja. Sagt, at det var en fejl. Okay. Så, ja, men det er vi glade for. Ja. Super. Så vi er klar til at komme til Mexico. Det er vi. High five på det. Ja, det kan jeg ikke lave. Jeg kan det ikke lave. Jeg er totalt Mexico klar. Det er sjovt. Fantastisk. Ja. Men altså, jeg vil bare sige, at jeg vil gerne have så mange med som muligt. Og hvis folk ikke er på i den her omgang, i den første, altså efter den første, så laver vi en ny en af de her, hvor vi lige samler op. Og så har vi jo de her udfyldt, fordi lige så snart det står i back office, så vi kan tælle pointene, så har jeg en lidt bedre idé om det, fordi vi kan ikke se det lige nu. Men vi kan allerede begynde at fylde de første linjer ind, lige så snart vi kan se det. Og så kan man begynde at lægge en præcis plan af, hvad man skal gøre. Og jeg vil sige, prøv at nå det hele inden januar, eller inden september. Fordi at selvom man kan godt lave point i oktober, du har kun til den onsdag 40 annual event. Og det vil sige, at du kan måske lige lave din A-team, selvom du er pro-team eller top-team. Du kan måske få point igennem til at få din A-team. Du kan måske også få platinum i hus og få de ekstra 4 eller et eller andet i. Men lad os da lige prøve at få det hele lagt, så at man kan få det til september. Og vi har rigtig mange, der vil sige tillykke til. I har nået Mexico-turen, I har nået Mexico-turen. Det bliver jo så fedt. Det bliver en helt fest i Mexico. Altså, jeg har i hvert fald hørt fra pålidelige kilder, at det er det mest eksklusive sted ja. Til dato, hvor der bliver holdt director trip. Så de godt nok holder de flotteste 5-stjerners hoteller. Wow. Men den her, den skulle virkelig være. Men det er, altså 2020, det bliver et vanvittigt år. 2020, det bliver legendarisk i Zenzinos tid. Og vi starter ud med en januar, som går helt... Det går helt amok. Ja. Det bliver godt. Og vi er verden er klar til os. Ja. Fantastisk. Det er fedt. Det er ja. Så godt. Så det er jeg klar til med jer. Så lad os skrive sådan en, og lige så snart den her uploader, så sætter jeg det på Facebook, og så sætter jeg den her i, så kan I begynde at sidde og lege med det, for lige få 150 point i hus. Skal ja. Vi ikke gøre det sammen? Det gør vi. Det er godt, Jimmy. Super godt, tak fordi I vil lide tak for din tid, Carla. Jamen, siden januar. Tak for tiden ja, hej, tak, Carla. Hej.